Hej og velkommen til Boss Elværktøj. I dag der skal vi tale om måleværktøj. Vi skal tale om det her termiske kamera, jeg står med her. Et termisk kamera, det er jo sådan et, man tit og ofte bruger til at finde ud af, om der mangler isolering et sted i en væg, om der er kuldebrug og lige, og det kan det bestemt godt bruges til. Det også kan bruges til, det er faktisk en form for detektor. For eksempel, hvis vi taler om gulvvarme, og vi skal bore, jamen så er det meget rart at vide, hvor ligger gulvvarmen henad. Det kan vi se med det termiske kamera. Taler vi om varmerør eller kolderør i en væg, jamen så kan vi også registrere det. Så det er altså også en detektor. Det er ikke kun til et andet formål. Jeg har en rød knap på instrumentet. Jeg trykker på det. Går lige et øjeblik. Det tager lige en sensorjustering. Og nu er jeg faktisk klar til at måle. Jeg har forskellige piletaster. Hvis jeg tager den i vandret til højre, jamen så kan jeg skifte farven på billedet, så jeg får et klart billede af det område, jeg nu står med. Jeg kan også gå over og lave det, man siger billede i billede, altså få et både termisk billede og et almindeligt billede, så jeg tydeligt kan se, hvor jeg er henad. Når jeg så efterfølgende lægger det ind i computeren, så lægger den altid både det termiske og det almindelige billede ind, så jeg ved præcis, hvor jeg har været henad. Den kan have 500 billeder i sin hukommelse. Det burde være nok til en enkelt dag. Taler vi om for eksempel gulvvarme, jamen så kan jeg lige så tydeligt se, hvor varmerøren ligger henad, og hvor jeg bestemt ikke skal bore, eller omvendt, hvor jeg skal bore henad. Det kan jeg lige så tydeligt se, til trods for, at der ligger et gulv ovenpå. Kameraet er meget fleksibelt og kan faktisk måle helt op til 400 grader. Prisen er bestemt ikke uvæsentlig. Generelt så taler vi om, at det er halvdelen af, hvad tilsvarende modeller koster på markedet.